Hvis der sker noget nede i gården, så kan vi finde på at råbe, hvorfor står du og hopper på den cykel, eller hvorfor ødelægger du legepladsen, har du fået lov til det af din mor? Og så bliver de som regel rigtig sure på mig, og så holder de op med det. Og her bor det er ligesom en lille landsby, vi kender hinanden, og jeg ved også stort set, hvad alle hedder i opgang. Det er ikke så svært. Altså, jeg taler med mennesker, jeg møder, og siger godmorgen, eller får en sludder om deres liv, hvis de har lyst. Der er jo ikke nogen steder, hvor man ikke kan bruge et bedre naboskab.